enormt effektive. Måske en gang starte meget ned i knæ. Så må jeg gerne face i toppen af det. Og kæmpet og lidt og god kamp. Det er det. Og hvad er det navn, det er på? Ja, man skal jo lige over. Du er på sweepet, altså. Du må ikke Prøv at se, du der sport på svingen der. Ja, du har taget væk. Lige nok. Det er ret koldt. Jeg vil så gerne lave det dobbelt. Skål, kontrollerer en højre Christian! Språlen her bliver i hvert fald i balance, så det ikke slipper. Så sker der et eller andet med folks ræbstyr. Den bliver bare. Vi skal kæmpe. Det skal Det er systemet, der har valgt det. Easy kill! Hvem er det, der har lavet systemet? Folk holder jo så heller ikke. De vil aldrig have et eller andet time. Du kravler op i hans armhul, men den hånd, du har under, du kravler op i hans modsatte armhul. Hold da ferie. Ja, det er det, du har armhul. Godt. Skål igen. Benene rundt om ham. Hoften i uger. Benene rundt om ham. Grund, der gør, at folks ræbstyr totalt set. Kontrollerer hans arm. Så folk ikke kan holde mere. Ja, ja. Ned under hans albue kommer det ikke rigtigt. Det lyder roligt. Ja, se om du kan få hoften, hele hoften i gulvet og lægge tungt på. Ses. Ja, og så. Så er det alligevel. Det får vi se, om han så skal stå. Det er noget, man bliver træt. Ja, så skal han gå opgang. Vinder på amerikaner.